Hej, med noget. Jeg arbejder rigtig svært. Ja, okay, tak. Biblioteket er i en transitionsfase, hvor dets fremtidige ikke-bogcentriske formål bliver defineret. Vi har lagt fokus på biblioteket som et forum og erkendt, at de fysiske rum ikke bliver benyttet til social interaktion. Dette problem har vi søgt at løse. Velkommen til bibliotekets quiz-telefon. Kommer Panama-hatte fra Panama? Kommer Panama-hatte fra Panama. Min gode kammerat Nøber, han kommer fra Ecuador, og han går tit med Panama-hatte. Så det tror jeg sgu ikke, de gør. Ved at skabe en zone, der sporadisk opfordrer til samtale og vidensdeling, forsøger vi at lindre indgangsbarrierer mellem mennesker. En ticket-to-talk. Og Panama, han er fra Ecuador, så jeg tror faktisk Panama-hatte, den kommer fra Ecuador. Dette har vi designet gennem et participatorisk quizhjørne.